Helt vildt fedt, tre sætter. Hvordan var det at spille den kamp? Ej, det var virkelig, virkelig fedt. Jeg synes, jeg har spillet mange tætte kampe mod de her asiater, der er lige under verdenstoppen, så det var virkelig fedt endelig at vinde en af dem. Det så også hårdt ud. Hvordan har kroppen det efter sådan en lang kamp? Jeg synes egentlig, det er okay. Det var egentlig ikke de længste dueller, fordi boldene var lidt hurtige, så jeg synes begge to, vi havde lidt svært ved at styre det. Men det er selvfølgelig en lang kamp, men det meste af tiden tænkte jeg bare på, hvad jeg skulle gøre. Så. Hvordan var det så at få den ned til 24-22 i tredje? Det var helt fantastisk. Det var virkelig fedt.